Afhængigt af versionen er Renault Talisman udstyret med en fartpilot og hastighedsbegrænser, der kan aktiveres via knapperne på midterkonsollen. Hastighedsbegrænseren hjælper føreren med at overholde en hastighedsgrænse, han eller hun selv vælger. Denne hastighedsgrænse kan ændres ved brug af justeringsknapperne på rattet. Fartpiloten er en funktion, der giver føreren mulighed for at holde en konstant fart, han eller hun selv vælger. Denne markshastighed kan ændres ved brug af justeringsknapperne på rattet.